til den her unboxing video. I dag vil vi unboxe Pops in a Cup. Hele har fået de første skærer. Skal vi åbne den? Ja. Så man kan lave en, skal vi se her. Og tidsmærker. Se, så skal nej, vil du ikke prøve at sidde der? Hvad er tidsmærker? Ja, det stemmer. Kan du åbne posen? Ja. Og det er lidt puder. Nej, det kan jeg ikke sige, om du skal lave. Se, så har den. Hov. Sådan der. Vil du ikke godt blive siddende her for hele? Det er den seng. Og så skal jeg lige finde ud af, det her, det må være dens vand- og madskål. Og kan du lægge madtingene hernede i kødbenene? Jeps. Mm. Er den sød? Ja. Og så hedder den Max. Og så kan du bagefter dekorere. Hvis du vil det. Skal vi sige tak fordi du så med? Tak med. Husk at give os et like og abonner også lige på kanalen. Vi ses næste gang. Hej hej.